det er sindssygt stort, at der kommer Giro til Danmark. Det har jeg faktisk ikke engang troet, at de ville, fordi at der kommer det her med, at de skal have hvile der meget tidligt og sådan noget. Jeg troede ikke, det ville være muligt. Så det er jo sindssygt fedt. Nu sagde Alex inden presmødet, at vinden vil være en afgørende faktor. Er dansk vind noget helt specielt? Ja, det er den. Den er rigtig stridig nogle gange. Og specielt herovre i Vestjylland, hvor vi ser på første etape, hvor de skal helt ud og køre op langs vestkysten. Den tror jeg, den bliver led. Og også når man kommer lidt ind i landet herude. Der er totalt fladt, og der er åben overalt, så der er vinden, der kommer til at spille en rigtig stor rolle, i hvert fald på den første landevejsetappe. Nu bliver du også spurgt ind i salen. Skal du selv ud og se Giro-starten næste år? Hvis der ikke selv skal køre cykelløb, så skal jeg i hvert fald.